Til Distortion Fest her hos Skull Candy, præsenteret af GoogleApp.dk, og i aften skal vi tale med en masse sprøde mennesker, fede DJ's og alle mulige andre sjove typer. Så jeg har fået fingrene i den aller første DJ, og du var også den første DJ, som spillede her til Distortion. Hvordan var det? Det var super hyggeligt. Generelt set kan jeg egentlig meget godt lide nogle gange at starte. Så det er som om, jeg kan godt lide den der stemning, hvor folk begynder at vippe med fødderne, inden det ligesom går løs. Har du været ude at spille før i aften? Jeg spillede i går ude på Nørrebro. Det var en fantastisk fest. Og så i nat skal jeg også spille ude i Kødbyen i en parkeringskælder. Jeg er meget spændt på at se, hvad der sker. Har man brug for at slappe af, når man lige har lavet sådan et sæt på en times tid? Nej, ikke specielt. Jeg tror, i morgen er det mere tid til at slappe af. Fordi at vi først begyndte jo. Vi kan ikke begynde at slappe af nu, så går vi ned. Hvad er forskellen på at spille til sådan et stort åbent arrangement og så være på en klub? Jeg vil sige, at det er meget mere frit. Altså, man kan skyde lidt mere frit for leveren end normalt på en klub. På en klub forventer folk nok lidt mere mainstream ting og noget, de kender. Her, der kan man give den fuld slæde. Og kæft, hvor er det vildt. Altså, folk er fantastiske. Jeg er taknemmelig over for mine DJ's. Jeg er taknemmelig over for beboerne her i ejendommen. Jeg er taknemmelig over for hele det her Vesterbro-scenarie. Det er fantastisk, altså. Det her det er et rigtig kærlighed til alle menneskers situation, ikke også? Det her, det er i hvert fald, selvom det er bum-bum-musik, så selv de gamle har været. Der var en gammel dame med Dame Edna-briller og bare at danse, og det er virkelig, folk er på og overbærende. Det synes jeg. Jamen, faktisk blev der jo skruet ned, mens jeg spillede, så det ved jeg sgu ikke, om jeg giver dig helt ret i, men okay, tak, det er sødt af dig. Og det er jo lige præcis det, jeg gerne vil ind på, fordi politiet kom jo forbi. Er det noget, der sker tit, når man er ude på jobs? Jamen, prøv lige at høre en gang. Det kan jo ikke undgås, når man spiller med sådan et sindssygt anlæg, som de har booket her i dag. Det er jo, altså de stakkels mennesker, der bor i de her områder, de kan jo ikke forstå det her. Altså, det kan man ikke forvente. Selv du har spillet, og hvorfor? Brasilien og Mexico. Hvordan var det? Fordi at der har jeg stået ude på stranden og spillet altså, og til den lyse morgen. Altså, og det er bare det fedeste at stå under stjernehimlen. Udsigt til Karibien eller til vandet. Altså. Der er ikke noget federe end det. Der er ikke nogen klubber, der kan overgå at stå under en fucking stjernehimmel og stå og spille til en solopgang. Altså. Det er ultimativt. Snapback, fix, spike, overskæg, skal vi knips. Snapback, fix, spike, overskæg, skal vi knips. Lortehænderne backstage. De er jo faktisk lige kommet ud med en ny single. Og den nye single er jo ret anderledes, synes jeg, i forhold til hvad I ellers har lavet. Og der bliver demonstreret en t-shirt, hvor der står navnet på den nye single. Må jeg høre, drenge, hvad... Prøv lige at komme op og sidde igen. Seriøsitet, tak. Ja. Må jeg lige høre lidt om den nye single? Ja, den er fucking nice, seriøst. Den er så optur. Snapback, fix, spike,
spike, overskæg, skal vi knip, snapback, fix spike, overskæg, skal vi knip. Hvor har I spillet hen her til Distortion, Emil? I går, der spillede vi... Hvor fanden spillede vi i går? Vi spillede på Ravnsborggade basketballklub. Hej, du er sød. Og det var rigtig, rigtig skægt. Vi stod inde i midten af et stillads, og det er meget, meget underligt. Jeg er skide fuld. Rigtig mange mennesker. Verdenspremieren på DJ Noise og Le Gammeltoft, som spillede her sammen. Hvordan var det at spille sammen? Jeg var overrasket over, hvor fedt det var, fordi vi har faktisk ikke forberedt os overhovedet. Noise, han er jo verdensmester, og det er han jo mange gange. Så det var super fedt at opleve. Noise, hvad siger du til det? Var det helt okay at gøre det fuldstændig uden forberedelse, eller hvordan? Ja, fordi at hun spiller, og jeg scratcher. Det er sådan en meget rimelig fordeling. Og det virkede. Det er det samme, som at hun har en guitarist med. I dag havde hun bare en scratcher med. Publikum har sagt til mig, og jeg følte også selv, at det var super fedt at opleve to så rigtig dygtige artister, som lavede meget forskellige ting normalt, men lige pludselig bare gik op i en højere enhed. Hvordan følte I det var? Jamen, jeg ved, at det Kim eller Noise laver, er noget helt andet, end det jeg normalt har med at gøre. Så, men jeg synes, det er et godt eksempel på, at genre nu til dags jo er... Det handler ikke om man spiller deep, eller techno, eller hiphop, eller whatever. Det handler om god musik og dårlig musik. Og Kim spiller god musik, det er i hvert fald helt sikkert. Det gør du i hvert fald også. Er det her noget, I kunne finde på at gøre igen? Ja, selvfølgelig. Hun skal bare ringe. Selvfølgelig. Tak. Det er ikke noget problem. Candyfesten slutter for dit vedkommende lige nu. Det her var Distortion. Husk at kigge med næste år live. Det her, det vil du ikke gå glip af. Og nu gider jeg ærligt talt hverken at filme eller interviewe mere, for jeg skal ind og feste videre. Vi ses til næste år.